Hvorfor er I to, der hedder William herinde, som har næsten samme profilbillede? Har ingen idé. Kender I ikke hinanden? Nej. Fuck, det er creepy, det der. Prøv lige at snakke begge to, så folk kan se det. Snak lige begge to. Prøv at se det op. Hvis du fik tvillinger, og de begge to var drenge, ville du så begge to kalde dem William, eller hvad? True. Præcis, de er samme efternavn, så begynder de bare videre. For så er det nu. Åh, Jinx. Vil du virkelig gerne det her? Nej, det kunne jeg ikke finde på. Fanden lå den body henne? Den ligger lige der ude for office, lidt op over lavaen. Where? Okay, det er gul så. Okay. Det er gul så, det er gul så. Hvorfor er det mig, om jeg må prøve? Han er ikke død, han er ikke død, så det er ham. Men der kom til gengæld en person over fra lavaen der. Hvad prøver du at sige? Jeg prøver at sige, at Per kom derovre fra. Jeg lige var derinde. Jeg kan ikke engang have nået det. Jeg kunne ikke engang have nået det. Per. Nej, jeg tror ikke, det er Per. Jeg så Per løb det kan ned, ikke have noget. Jeg tror kan... ikke, han vil dræbe ham der. Jeg er gået direkte ned for at fix comma task. Ja, det han kom i hvert fald over for lukket lyset, så kan du lige have dræbt ham. Nej, nej. Lad være med at lyve, Per. Helt ærligt. Jamen, okay. Jamen, altså, hvad vil jeg have sagt? Jeg spørger dig her. Er det dig? Nej. Han laver en god case, der. Det sagde Cobra sidste rundt. Cobra? Altså, ærligt talt. Det var ikke engang mig. Det var ikke engang fucking mig. Ja. Jamen, det er på, at det er et kød, altså bare fuck it. Per er mega sus, by the way. Hvad? Det var ikke engang bare det nuggede, mand! Han sagde også, at han ville beskytte mig med sit liv. Jeg så ham kun til sidst, da han kom fra højre side. Ja, hvad? Sus. Ja, fint nok. Så gå med mig nu, så lover jeg, at jeg ikke dræber. Jeg skal sgu ikke gå med dig, hvis det er dig, der skal beskytte mig. Hå? Jo, jeg skal jo beskytte dig. To votes, bare fordi jeg ikke er død. Nice. Jeg hørte ikke engang, hvor du var, han døde henne. Jeg hørte ikke engang, hvor du var, han døde. Lave lige udenfor. Har Chris nakket der? Ej, det mener jeg ikke. Ej, hvor er det sundt. Og jeg kommer lige derfra. Jeg skal tage nakke ind, tror jeg. Jeg er allerede sus i forvejen. Skal ikke bare se, om jeg kan få et killing spree her? William! Det har været dødt i, jeg tror det er 7 sekunder eller sådan noget. Jeg kan godt clear Per for det her kill. Og det er henne. Det har været... Oppe i lab. Lapper du? Lab? Ja. Er det ikke der, hvor vi er, Bis? Nej, jo, lab. Er det... Er der en eller to, der døde noget rundt? To. Det er to, der er to. Lord, Lord William er død. Ja, Lord William også død. Lord William, så er jeg noget... Fuck. Weapons? Man tager lige fejl af lab og weapons, eller hvad? Var det ikke... Nej, lige meget, Lab, jeg har en lille... Hvilken krop var det, vi fandt? Var det Williams eller Bæver? Det var Bæver. Okay. Jeg havde lige lavet den der, hvor man skulle finde en planet. Hvordan så planeten nu, du kunne finde? Hvor er folk lige nu? En rund, på Vitals. En oval. Ja, i Midtbay. Oval, grå. Hvem er i Midtbay? Mig og Jonks. Og jeg er Alexander. Og vi så ikke nogen andre deroppe. Da vi gik ind eller noget. Jeg var lige kommet, og jeg når lige at lave min tak. Men var bodyen lab, eller hvad? Ja, det er det, der er fucking mærkeligt, fordi vi så ikke noget. Okay. Men er der kun én body deroppe, eller? Der er åbenbart kun én body og én person, som James Jack har. Vex, var du der også deroppe? Jeg var lige kommet derind. Jeg tror, det er en self-report. Og Per, du står på Vejles, hvor lang tid siden var det, at den var død? Altså, i hvert fald en af dem, det var de 7 sekunder. Det var der, hvor jeg kom ind der. Ja, okay. Kan du huske, hvor lang tid Brown var død? Hvad? Brown. Så du, hvem der stod først og sidst? Jeg tror, det var Bæver, der var først. Så lugter det jo ind med at self-report. Det kunne godt, fordi vi så ikke nogen som helst. Altså... Det er ikke den eneste. Og vil vi virkelig vote på 7? Vote du ikke på 7? Nej, bare skip den her. Så kan vi eventuelt høre, hvad han har gjort næste runde. Ja, bare skip. Eller call meeting, hvis I vil, I don't know. Hvad gør vi her, gutter? Hvem skal vi dræbe? Nogle tips? Er det ikke enten Jinx eller Alex, der vi skal dræbe der? Fordi de går jo lidt fra hinanden.
Jinx. Vil du ikke med hop? Hanella har også pis. Den er jeg ikke lige klar på. Det er lidt noget lort. Max skal ikke dø. Hvorhen? Fuck, han er lige det er fandme igen, du reporter. Men hvem var det, jeg gik med der? Du gik i hvert fald hvis lige bagved mig. Hvis der var stort, så griner jeg. Hvis der var en anden på vej derop. Er der nogen? Jeg er ikke gået med ham. Er der nogen på Vitals? Der er lysblå. Jeg var nede på admin. Ja, så vendte jeg om, fordi jeg var bange for, at du ville dræbe mig, fordi du er sus. Så gik jeg til højre. Og så nok, jeg gik til højre mod lab. Og det der lort. Og der fik jeg faktisk en report-knap, som jeg lige skulle sætte trykke på, men så blev det andet reportet. Hvor? Jeg så... Til sidst i runden, der var der to electrical og en lab, mindes jeg. Prøv lige... Per, du var den sidste, jeg så sammen med Nitter. Han gik op til dig i O2. Ja, det er lang tid siden. Det... Men hey! Jamen, da I gik... Altså, da der var jeg oppe og lavede 3... Så gik jeg op igen, der efterlod jeg begge to dernede i live. Du efterlod ikke mig. Jeg gik før I gik. Jamen, det ved jeg ikke. Du smuttede derfra. Altså, har vi vundet nogen ud? Det har vi ikke, vel? Nej. Og vi skal, okay. Så vi skal ramme en. Ja, vi skal ramme en, og det er anden gang, ja. Han reporter den. Ja. Jeg tror, Per er den anden, dog. Nej. Vi vutter orange ud, og så går jeg sammen med Per, okay? Så bliv på Vitals, okay? Jamen, det må jeg gerne. Det må jeg gerne. Så call meeting, okay? Det kan vi gøre. Gikke gutter. Let's go, Chrisman! Ain't nobody's going to... Så er der YouTube gamer! Hvordan kunne det ikke være Per første runde? Det var mig, der var første runde. Der var en, der clearede mig første runde også. Shit, man. Eller anden runde. Der var et kill, hvor han bare clearede mig for. Nice. That was clean.